Hvis du får fat i et æble med bid i, tag flot en mundfuld og syng den sang. Saft som er fuld af, står fremme af gjort af, potensen på fornyet kraft. Æbler bærer det der værd, lommer finer og en blød banan. Æbler bærer det der værd. Velkommen til Sakskøbing. Mit navn er Henning Tønning. Jeg er formand for Sakskøbing Boligselskab. Sakskøbing Boligselskab er et godt sted at bo, fordi vi har mange boliger fordelt over hele byen. Vi har både i Midtbyen, vi har i Rejsted og vi har i Guldborg. Alle boliger er vedligeholdte i rigtig god stand. Der er dejlige grønne områder. Der er legepladser for børn. Flere steder er der petanquebaner. Der er forskellige beboerklubber, og der er et rigtig godt socialt sammenhold. I flere afdelinger er der et fælleshus, hvor beboerne mødes til forskellige aktiviteter. Der er mulighed for at holde runde fødselsdage, konfirmation. Det er faktisk kun fantasien, der sætter grænser for, hvad vi kan bruge beboerhusene til. Kulturlivet har rige muligheder her i Sakskøbing. Der er et velfungerende bibliotek, og foreningerne har mange aktiviteter. Her i byen har vi samlet alle lærerne i et velfungerende lægehus. Vi har alt, hvad hjertet begærer. Vi har også et posthus, og borgerservicen ligger lige i hjertet af byen. Når man bor i Sakskøbing, så er der gode muligheder for at kan komme til København via motorvejsnettet, kan komme til Hamburg via Rødby Puttgarden. Tager vi tog til København, så er der timesdrift, og på Lolland Falster er der halv timesdrift. I Sakskøbing er der gode indkøbsmuligheder. Der er rigtig mange dagligvarebutikker, og så er der ikke mindst gode parkeringsforhold, så man kan gå direkte fra sin dagligvarebutik ud i bilen med sine varer. Sakskøbing har nye moderne skoler. Bagved mig har vi Ellekildeskolen, der lige er bygget. Vi har en stor skole, hvor man kan gå i skole til og med 10. klasse. Der er gode forbindelser til Maribo, hvor der er gymnasium, og ligeledes til Nykøbing, hvor der også er gymnasium. For de mindste borgere i Sakskøbing er der daginstitutioner, der er dagpleje og der er børnehaver. Vi er kendt for Krummerne, som har fået præmie for deres daginstitution. Det er ikke kedeligt at bo i Sakskøbing. Der er mange aktiviteter, der er markedsdage, der er frugtfestival, og så er der gode spisemuligheder. Tør hurtigt ud, så den anden oplevelse af spisen, og ikke de kommer så meget som her. Som turist i Sakskøbing har man muligheder for at blive orienteret på turistkontoret. Der er muligheder for overnatning på hotellet, på vandrehjemmet, på campingpladsen og bed and breakfast. Det er et godt sted at være turist. Byen er særligt kendt for sine sportsaktiviteter. Der er sportshaller, der er svømmehal, der er fodboldstadion, der er tennisbaner, der er petanque, der er krøjf. Rundt om os har vi en smuk beliggenhed. Der er skove, der er søer, der er cykelstier, der er mulighed for ridning, der er mulighed for at kan slappe af og nyde de grønne områder. Hvis man har lyst til bare at tage sin cykel, så kan man cykle ud i skoven til madpakken med og nyde det. Her ved bunden af Sakskøbing Fjord ligger det seneste byggeri i boligselskabet, Toldboderne. Og kigger vi os omkring, så har vi jo Sakskøbing Fjord. Der er muligheder for fiskeri, der er muligheder for sejlsport, der er muligheder for at tage en travetur eller en løbetur langs fjorden. Ja, hvad er dejligere end at tage sin fiskestang eller sin sejlbåd og nyde naturen i Sakskøbing Fjord? Kan man ønske sig noget bedre? Toppen af træet sidder de så kun og spiser æbler og pærer. Og det der er værd, ikke kun øjenkrogen bliver våd, men også